Alt for ham er Oswald Chambers. 23. maj Bekymring og vantro Jesus sagde, bekymrer jeg ikke for jeres liv, hvad I skal spise eller hvad I skal drikke. Ikke heller for jeres læme, hvad I skal iføre jer. Matthæus 6, 25 Jesus kalder almindelig fornuft omhu hos sin disciple for vantro. Har vi modtaget Guds ånd, vil den slå igennem og sige, godt, men hvor kommer Gud ind i dette forhold, i denne ferieplan, i disse nye bøger? Han, han, han herrer så altid fast i sagen, til vi lærer at gøre ham til vores første tanke. Når som helst vi sætter de andre foran, bliver der forvirring. Bekymrer jeg ikke, der er ikke forsigtighedens tryk ligge sig over dig. Det er, det er ikke blot galt at bekymre sig. Det er vantro. At bekymre sig betyder nemlig, at vi ikke tror, at Gud kan tage sig af praktiske enkelheder i vores liv. Og det er jo aldrig andet end, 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 end den slags, som bekymrer os. Har du aldrig lagt mærke til, hvad det er, h hvad det var, der efter hvad Jesus sagde, ville kvæle det ord, han begyndte? Djævlen? Nej, denne verdens bekymringer. Det er altid de små bekymringer, jeg, jeg vil ikke tro, hvor jeg ikke kan se. Det er stedet, hvor vantro begynder. Den eneste kur for vantro er, er lydånden. Jesus, Jesus, afgørende ord til sine disciple er hengivier.